Det er en kæmpe fornøjelse at gå på arbejde hver dag. Og det er det, fordi vi hjælper vores kunder. De kommer ind og siger, puha, vi kan ikke overskue den her situation. Men det kan jeg. Så kan de gå hjem og sige, nu har jeg afleveret mine problemer her hos Skatteinform, og nu bliver det løst, og så kommer vi videre i vores liv. Folk er i klemme. Folk har jo betalt skat af noget, som de ikke skal betale skat af. Det går hårdt ud over folks private økonomi, og det går hårdt ud over familien. Så vi arbejder hurtigt, sådan så at de får færrest mulige personlige skader. Det kan være så forfærdeligt, så man faktisk går psykisk ned, så man kan blive indlagt. Jeg har haft sådan sager. Det pres, skat lagde på kunden, var så hårdt ved ham, så han endte på psykiatrisk hospital. Og det fik jeg dokumenteret med lægeerklæringer. Og det endte med, at jeg fik genoptaget skatteansættelsen og har vundet sagen. Kæmpe sejr, men prøv at tænke kunden. Han giver mig en julegave, han kommer hver eneste år, fordi jeg har reddet hans liv, siger han.